en dejlig. Ved du hvad? Hold kæft, jeg sveder. Nej, hold op. Nej. Ah. Hvor kom den nu fra? Hvem er ikke vild med store bryster? Er det ikke sandt? Søren, er du vild med store bryster? Ah, jo, da, som man siger, patter i Jylland. Ah. Men I ser godt ud alle sammen, må jeg ikke sige. Ja. Oppe i Thy, hvor jeg kommer fra, der siger man, hun ser sund og fornuftig ud. Men det er rigtigt. Og det er sund og fornuftig, det lyder meget pænt, må jeg nok sige. Ved du hvad? Du spiller piano bedre end Victor Borge. Hold da op, og den har det samme humor. Victor Borge, han blev faktisk, han slog igennem i Hollywood i sin tid. Det gjorde han. Radio shows helt tilbage sidst i 40'erne. Ja, det er helt vildt. Ja. Og man har rost ham og beundret ham for hans sproglige kvaliteter og hans pauseringer. Man har altid sagt, det er sjovt, som folk synes, at mine pauser var geniale. Problemet var, at det var et nyt sprog for mig. Jeg anede ikke, hvad jeg skulle sige, så jeg var til at tænke om en gang imellem. Jeg tror ikke, du har det problem. Ved du hvad? Jeg har ikke problemer med at snakke. Heldigvis. Og jeg elsker, når jeg er hjemme i Danmark, og får lov til at tale lidt dansk og lyde som en nordjyde. Goddag i stuen. Så ved du hvad? Altså, jeg har været på det her teater tidligere og nyder det så meget. Det er intimt, og jeres by ved Horsens er jo bare så smuk. Og stå med dig her på scenen, min ven. Det er en nydelse. Og så skal jeg lige fortælle jer, han har de flotteste børn. Jamen, jeg er lige ved at besvime. Jeg mødte hans datter her i aften for første gang. Hans sønner, jamen, det er simpelthen de billedskønne. Hvad har du gjort? Det er nok mødernes skyld. Du ser også godt ud, min ven, for jeg nok sige. Du er så positiv. Faktisk, så synes du også, at din far var et flot menneske. Du ser noget flot. Ham så du meget op til i din barndom. Altså, min far var et forbillede, og det er meget skægt, for du ved, han stod og beundrede sig selv i spejlet der inde i entréen, og var glad for sig selv, og mor sagde, det skulle da ikke noget, mandfolk gør. Meget skægt, ikke? Altså, typisk nordjysk. Men ja, han var fuld af positivitet, fuld af energi. Og der er ingen tvivl om, at mange af mine livsværdier, de kommer fra Nibe, og dem har jeg båret med mig ud på verdensscenen. Ja. Fordi man skal være et ærligt, et godt menneske, og man skal udtrykke taknemmelighed. Men en anden ting, vi ikke er så gode til derude, Søren, er jo at rose hinanden. Ja. Og det er så vigtigt, at vi skal rose hinanden, at anerkende hinanden. Og det er så noget, altså, ja, det kom automatisk for mig, vil jeg sige, fordi jeg beundrer smukke kvinder og smukke mænd. Men det fik jeg ikke med fra Jylland, tror jeg. I Thy, hvor jeg kommer fra, der har jeg fået meget kærlighed, skal jeg hilse at sige. Men man sagde jo ligesom ikke noget mere end én gang. Nej. Jeg har en god ven. Han havde sådan nogle venner i 70'erne, der blev gift. Og så var han nede og besøgte mig igen her for nylig. Og han konstaterede, at jeg skal da godt nok lov for, at de har været gift længe efterhånden. Tonen kan jo blive lidt hård blandt mennesker. Og tænk sig, så siger den ene til Viggos ven, du siger da heller aldrig, du elsker mig mere. Hvortil han siger, det hår er så den gang, og jeg skal nok lade meddele, hvis der kommer forandringer i situationen. Og ved du hvad, den er god. Ja. Den er god, men giver I ham ikke ret i. Altså ved du hvad, en ting, der er så vigtigt i et langtidsforhold, er jo, at man hver dag skal se på hinanden med nye øjne, og altid rose at oprigte dit hjerte. Det er altid et eller andet positivt, vi kan sige om hinanden. Vi gør det jo med vores børn, og det er ikke sandt, vi er gode til det med børn. Men også voksne, vi skal gøre det. Og på den måde er det altid spænding, det er en energi, det er en livsglæde, man frembringer. Det spreder bare noget helt specielt i ens omgivelser. Du har også haft store udfordringer i livet, og det hører med til at nå så langt, som du er kommet med den livserkendelse. At der også har været hårde tider. Du har været truet på livet, følt dig oprigtigt truet på livet også. Din karriere har måttet tage nogle skifter, du har måttet starte forfra igen. Så siger jeg, hvordan kan man være så taknemmelig ved livet, når man nu også synes, det byder en så meget trods indimellem? Altså jeg synes bare, altså det er noget, vi alle oplever, er det ikke? Altså der kan være svære perioder for os alle. Det bedste ved det er egentlig, at man sidder tilbage og siger, okay, hvad har jeg lært af den her situation? Hvordan kan jeg gøre tingene bedre muligvis? Hvordan kan jeg undgå at komme i et dårligt forhold, hvis det er problemet? Men altså det er livet gennem rejsen, op og ned ture. Og jeg synes, det er spændende, at man bliver presset op mod vægen nogle gange. Hvad skal vi gøre i den situation? Altså, hvad man skal gøre, forsøge at finde løsninger. Og bare have lidt stilhed, være alene. Og nogle gange har man behov selvfølgelig for at kommunikere, altså hvis det er et problem, man skal tale med andre om. Men man skal bare aldrig give op, og man skal aldrig have ondt af sig selv på den måde, fordi altså, vi er ansvarlige for vores eget altså velvære, vores eget livsglæde. Det er den måde hver dag, når man siger goddag, eller goddag, som vi siger her, til en ny dag. Gør det med et smil på ansigtet. Se på de store muligheder. Jeg kan se på det her dejlige publikum, så bliver jeg glad.
Altså, jeg, og du tak, mener det, det ved jeg. Jeg mener det. Altså. Vi stod faktisk og talte om det her inden, Ole. Ja. At man kan slet ikke undgå at se de her nærværet. Ansigter. Man kan slet ikke undgå at blive påvirket af det. Det er en ting, jeg har elsket ved mit arbejde, er egentlig personlige nærvær, at det, at man får lov til at bygge forhold. Og vi har alle sammen noget specielt at tilbyde hinanden. Og det er, at mange gange, vi skal aldrig være snappet, vi skal aldrig dømme hinanden overfladisk. Vi skal se hinanden i øjnene, skabe kontakt. Og så er det så spændende, hvad vi lærer af hinanden. Der er ikke noget, altså jeg skal i fly i morgen til USA, jeg har været hjemme og arbejdet et stykke tid. Og jeg ved ikke, hvem jeg møder i flyet, men jeg er sikker på, at det bliver en dejlig kvinde eller mand, og man falder i snak. Og så sover man lidt, så læser man lidt, så prutter man lidt af lortemaden, og hvad der end sker. Det sker jo altså, I ved, lortemaden i fly, ikke? Altså. Hvad er det for noget med det prutteri? Jamen altså, det er naturligt, og det er en lettelse, ikke, når den sådan eksploderer. Altså, men sandheden er... Det kommer an på, hvad situation man er i. Fordi ja. Nu skal jeg fortælle dig om et ældre ægtepar, der sad foran mig i kirken her i påsken. Ja. Så læner dames over til manden, så siger hun under prædiken, jeg har lige slået en lydløs brud, hvad skal jeg gøre? Hvor til manden, han sagde, jeg synes, du skulle skifte batteri i dit høreapparat. Det var godt. Men du finder de positive ting i menneskers øjne. Jeg har også set dig, når du har været her, og også i forbindelse med dit arbejde, der kommer nok især kvinder, der gerne vil have dig til at gøre dem skønne, og altså, så kigger du på dem og synes, de er skønne. Man lytter til, hvad folk gerne vil lære, som, fra mig som wellness- og skønhedsekspert. Og selvfølgelig, livsglæde er, som jeg altid siger, man skal smile af et oprigtigt hjerte, og et glad ansigt er et smukt ansigt, uanset ens alder. Og selvfølgelig at bruge et par dejlige produkter for mig, hjælper også. Ej, jeg har faktisk hørt, at et par dråber olie kan i virkeligheden gøre det. Altså, det er ikke tvivl om den måde, du bager på her. Jeg kunne lave en ansigtsmaske til dig. Snak videre, Ole. Altså, jeg kunne lave en ansigtsmaske til Søren, den der dej og det gær og mælk. Det var det, jeg plejede at gøre i køkkenet på de store stjerner, til det med på cyklen. Ja, ser det godt ud? Ved du hvad? Du er dygtig, min ven. Han er god til at lave boller, og det kommer ind handy. Jamen, du er meget dygtig. Du kan gøre så mange ting. Ved du hvad, Ole? Du startede faktisk med den her produktserie, det som nu har gjort dig verdensberømt. Ja. Det startede du med i en kælder, hvor du simpelthen, dit liv, det skulle bare skifte helt karakter. Ja. Der startede du helt forfra igen. Du havde taget uddannelser i London. Og så, men du stod bogstaveligt talt med gryderne og rørte din trylledrik. Det gjorde jeg. Og hvem var det, der ligesom var med til lige at give det et lille spark fremad? Altså jeg vil sige, at det største spark, jeg fik, var af Oprah, den store talkshow-hostess i USA. Den første bog, jeg skrev, jeg var på hendes show, jeg konkurrerede, det blev en bestseller, og så gik jeg i gang med at skabe produkter. Men det bedste ved produkten er selvfølgelig, at jeg får lov til at skabe dem fra bunds af, og endnu bedre at dele dem med verden. Og, men som en del af det her skønhedsbudskab, det er jo mere end produktet. Det er en kombination af så mange ting, og det er den måde, jeg egentlig forholder mig til skønhed på, at det er det hele, det drejer sig om. Og rejsen mod succes har været fantastisk, ikke? I bund og grund har jeg så stadigvæk lært, når jeg kommer hjem til Danmark, jeg har været til fødselsdag hos min bror, han blev 50, mor blev 80, jeg var hjemme at få... Du blev 40? Og hjem, nej, jeg er lige blevet 61, så, men igen et bevis på, at som 61-årig, altså når man lever sundt, laver 300 armbånd om dagen, det er jo let at gøre, ikke? Altså, så kan man gøre det hele. Skal vi lave armbåndinger, eller skal vi... Jeg synes, du skal, så kan jeg jo sidde og snakke lidt med publikum. Okay. Har du noget musik, Lars? Okay. Og jeg kan snakke, det ser mens godt ud. Det. Flot stil, det ser jeg her, Ole Henriksen, i gang med sine armbøjninger. 300 om dagen holder doktoren af fan, som vi siger, der hvor jeg kommer fra. I øvrigt også nogle ting, hvis man lider lidt med problemer. Det tager simpelthen det hele så meget lækker. Fast, Ole Henriksen. Nu siger du 61. Jeg troede faktisk kun, du var 40. Er du så også begyndt at skal op midt om natten og tisse, eller ordner det der? Nej, ved du, altså, min far var op og tisse 4 gange om natten, og det er jeg også. Ja. Så det må være et eller andet, der ligger i generne. Sådan er det. Og, men så længe det fungerer, ikke, så er man glad. For det skal ud af kroppen, så... Ole, mennesker elsker dig. Jeg har hørt et par herrer sige, man kan altså ikke være så glad som Ole Henrik. Så siger jeg til dem, det passer ikke. Du er ikke glad, du er givende. Det er meget smukt sagt. Ja. Altså, jeg synes, vi smitter af på hinanden, ikke? Det, at man går ud og modtager ens medmennesker med et smil, siger godmorgen, goddag.
Jamen allerede på den måde er der lidt nærvær. Og det skal man ikke være bange for at gøre. Og det er det, jeg gør. Elsker mine medmennesker. Og det er igen det her med at ikke tage hinanden som selvfølge. At man lige skal finde de her nye sjove ting. Det kan også være at overraske hinanden med nogle roser. Det kan være en weekend. Det kan være en weekend i Aarhus, København eller hvad end. Eller et show med Søren. Billetter til Søren, ikke? Ved du hvad, jeg har oplevet et par stykker, der lige skulle ind og se mig, fordi de har hørt det her radioprogram. Så sagde kvinden, Gud, jeg troede, du var endnu tykkere. Åh, nej. Sådan kan man jo også være positiv. Det, jamen, det er der også, men det er meget just, så. Ja. Det er altså meget just. En ting, min mor ofte siger til mig, er, ikke alene til, du arbejder for hårdt, Ole, og du skal da holde op med at arbejde så hårdt. Og Ole, du ser så træt ud. Og jeg siger, men mor, jeg er glad, jeg føler mig godt. Jamen, du ser træt ud, Ole. Og det er skægt nok. Altså, når ens mor, altså, det er meget sjovt, er det ikke, uanset ens alder. Altså, mødre har en stor indflydelse, og jeg tænker, jamen, ser jeg træt ud? Jamen, gør jeg, så går jeg til spejlet og siger, nej, jeg ser godt ud. Jeg er stadigvæk i stand til at fastholde det her positive. Du skal have en gave med hjem. Og hjem, nu sagde du hjemme i Danmark og arbejde. Jeg tror hjem for dig er flere steder. Jeg tror også, det er i Hollywood, og det er over ved Lawrence. Ja. Jeg ved, du har et sted nede ved Gardasøen, du har af. Og så ved jeg, at du elsker Nibe og Nordjylland. Det gør jeg. Så du har mange hjem. Det er, altså, når jeg rejser så meget, som jeg gør, så er sandheden jo, at jeg finder mit hjem, hvor jeg er. Og det er meget vigtigt at leve i nuet, for det er nuet, der tæller. Og at være hjemme i Danmark og få lov til at blive inviteret ombord med dig her i aften, er en fornøjelse. Så jeg har nyt at være her de par ekstra dage, inden jeg tager hjem til Los Hollywood. Angeles. Til Hollywood. Los Angeles. Og så skal hvad er det? Er det noget tungt? Ja. Oh my god, er det mursten til at bygge et nyt hus, eller? Nu skal jeg fortælle dig, du kan åbne den senere. Det er en vidunderlig mand, der hedder Hans Edvard Nørgaard Nielsen. Ja. Han har været formand for Nykarlsbergfondet i rigtig mange år. Han er vestjyde. Ja. Han har skrevet det mest vidunderlige tobindsværk om hele Limfjordsområdet. Dit barndoms lykkelige land. Tusind tak, Søren. Hvor er jeg glad. Det skal dig ikke kram. Det hedder ikke farvel, det hedder på gensyn, Ole. Det hedder på gensyn. Kan du have det godt? I lige måde. Tusind tak. Ole Henriksen. Fortsat succes.